Jamen, god dag igen på YouTube. Den her video vil jeg vise jer, hvordan I kan gå ind, fordi jeg har tjekket alt. Alt på YouTube. Jeg har tjekket meget. Men nu vil jeg gerne vise jer, hvad I skal gøre, for hvis I gerne vil blokere et nummer på telefonen. Ligesåvel, det er en Sony Xperia Z3. Og I kan se her, den er meget ny. Derfor der stadigvæk er alt nede i æsken. Nu vil jeg vise jer, hvordan I gør det. Først og fremmest for at... jeg bliver lige nødt til at zoome lidt ind her en gang. Sådan så I kan se det bedre måske. Må jeg lige være med her? Det kan I ikke, men så fortæller jeg, hvad I skal gøre. I skal simpelthen gå ind i jeres MobilePay. Eller ikke MobilePay, men jeres program. Og så går I ind og skriver Facebook Video Upload. Kan I se her? Så det er den øverste, der ligger deroppe. Jeg beklager lige lys. Måske skulle jeg zoome lidt baglæns. Den øverste af dem, den trykker I på. Kan I se det bedre nu? Den der. Så trykker I installere, og så åbner I den. Det er første gang. Sådan. Så ligger der en masse videoer. Så skal I bare trykke på den ene af dem. Det kan I se, jeg allerede har gjort. Så kan I se øverst oppe. Der er den på vej til at komme på Facebook. Og det er måden at gøre det på. I skal bare huske at trykke login. Og det gør I op i toppen. Der er et ikon, der ligner en nøgle, en video, en skraldespand, en finger. Næste step er til Sony Xperia 3. At du går ind, og så henter du det, der hedder... Du kan bare skrive ind på... Det var altså dumt ikke at finde ud af. Ind på Playbutikken. Så skrev jeg... Jeg skrev det her. Nu skal jeg vise jer det. Jeg skrev block. Okay, jeg skrev block number. Så kommer der lidt frem heroppe, som I sikkert kan se. Så vælger I simpelthen bare en af dem. Meget simpelt. Jeg har taget den, der allerede er installeret. Den åbner jeg. Og så trykker I continue. Nej, nu har jeg allerede blokeret et nummer inde i den. Det står her. Og jeg har valgt at gå op i den, der hedder... Der er sådan et kryds, den trykker I på. Så står der from call logs, from contacts, from messenger log, manual, on begins with. Men det er jo desværre kun til sms'erne sikkert. Så havde jeg hentet det på dansk, som virkelig virker godt nok. Det hedder ring og sms blokker. Når I har trykket på den, den siger... Jeg beklager lige, at videoen ikke er god. Jeg laver en, der er lidt bedre end anden god gang. Så kan I se her, hvordan det kommer til at se ud herinde. Det ser simpelthen sådan her ud. Og det er så simpelt. Så blokerer I et nummer, hvis det er, så personen hverken kan ringe eller skrive til jer mere. Så skriver I simpelthen bare, blokerer historie, tilføjer kontakt, tilføjer indhold. Så har du simpelthen blokeret både for sms og opkald. Og det kan I simpelthen se ved den der lille en, der er der. Den der, jeg ved ikke om I kan se, der er både et rør og en messenger. Jeg beklager lige, men mit kamera gad altså ikke at optage det bedre. Og det var simpelthen, hvordan I gør det, og jeg forklarer det hurtigt igen, hvordan I skal gøre det. Først og fremmest, når I gør det, så skal I gå ind på jeres Playmobil. Så trykker I... I trykker først det der, hvis vi starter bare sådan med block number, så vælger I bare en af block numbersne, og helst gerne på dansk, fordi hvis I ikke forstår engelsk. Også fordi den danske engelsk er meget god. Og så står der Facebook Video Upload. Den første hedder 1 Video to Facebook at. Og så står der jo sådan Video Download fra Facebook. Det er sådan, hvis du vil downloade en video fra Facebook af. Foto Uploader by UC. Fri Video Downloader Facebook. Og så står der Weaver Video Fri Video Editor. Og ellers Facebook Video Upload. Der er en til her, hvis det er det, man synes. Den prøver jeg lige at hente. Og jeg beklager, at det hele skal foregå så usynligt, altså at I ikke ligesom kan se, hvad det hele handler om. Nå, jeg har fået en besked. Kunne du få det til at virke? Ja. Og det er, ja, jeg vil egentlig gerne vise lidt mere. Nu kan jeg vise noget her. Eller nej, det kan jeg så ikke vise jer. Det er nødt til at annullere, for når I lægger en video ind fra en Sony Xperia 3, eller Z3 på Facebook, så skriver den, at der er fejl. Så bare husk, hent
Facebook video upload. Så lægger I den ind, og jeg vil lige vise jer, hvor langt den er nået fra den anden. Den er faktisk allerede færdig. Så burde jeg allerede nu kunne gå ind på min Facebook, som jeps, og nu får I jo ikke mit navn at se, men der kan I se, videoen ligger lige her. Der ligger videoen, og I kan se, jeg er online på Facebook, og min video er lige der. Til jer, der ikke har set den så tydeligt, så laver jeg en ny video, når mit andet kamera er i brug. Jeg har et digitalt kamera, et videokamera og to andre mobiltelefoner. Det var bare en kort, eller en lang video af en grim oplevelse på, I ved, telefonen her. Men hej hej. Tak til dem.